Kom dans nu, Kim. Ja, Stig, jeg er glad for, at du ville medvirke her i dag. Jeg vil høre, hvad du egentlig ser som sejlen. Det er det, vi skal have ryggen på højt. Det er ikke fyn, sådan når du kigger på tøjet fra. Jamen, det er klart, at vi står over for store udfordringer. Altså, jeg tænker selvfølgelig på de ikke besvarer, som står med og FGU, men hvis du så spørger mig om rigtig det største problem, vi nok får, det er jo det her med, at Steffen på tidspunkt kommer fra aktion. Og få ud af, at der er faktisk mulighed for, at man som ledelse i særlige situationer kan pålægge medarbejdere pizza, de er over 80.